Vi i DGI vil gerne give den million danskere, som har spillet fodbold før og ikke gør det mere, muligheden for at komme til at spille igen. Flest fodbold er fedt, fordi man kan spille, når man har lyst, og det er et teknisk spil, hvor man kan lave alle sine detaljer.